Aarhus Festuge 2019 venter i kulissen. Og det vil sige 10 dage med kultur samt oplevelser af enhver art. Og omkring en halv million gæster ventes at dukke op. Fra et travlt sekretariat i officersbygningen træffer vi direktør for Aarhus Festuge, Rikke Øksner. Og måske kan du nævne et par highlights. Der er mange highlights, må man så skynde sig at sige. Men vi starter jo selvfølgelig med den store uofficielle åbning med TV2, som jo kan samle Aarhus om nogen. Så det bliver jo en dejlig og dejlig torsdag aften. Og så er der er jo masser af teaterforestillinger. Der er en forestilling på Aarhus Teater, som hedder Lazarus, som handler om, som Bowie har været med til at skrive, men som man lidt ser som en svanesang fra hans sidste værk, inden han døde. Så har vi en fuldstændig fantastisk forestilling, der hedder Det Åbne Hjerte, som er en dansk scenekunstner, som har sit ensemble, som laver den her forestilling, bygget helt specielt. De har været 5 måneder i Aarhus og har bygget kulisser til den her forestilling, hvor publikum skal være med i 12 timer og være en del af forestillingen og få nogle oplevelser helt ud over det sædvanlige. Folk, der har set ting, hun har lavet, er altid, det er nogle forestillinger, de har med sig bagefter. Og i forbindelse med omtalen af årets festugeprogram, skal vi en tur til byens scene. Byens scene, det er i vores møllepark, som jo ligger så fint ved åen og ved det gamle bibliotek, hvor vi har valgt at sige, der er så utrolig mange, ikke kun utrolig mange dygtige musikere og bands, men der er rigtig mange dygtige koncertarrangører i byen. Og det kan være svært at finde et sted, hvor der er professionel scene og lyd og lys, og få lov at bygge et program op. Så derfor er det byens koncertarrangører, som får stillet en scene til rådighed en hel uge. Og så er det dem, der bestemmer, hvilke orkester, der skal spille over de forskellige dage. Efter 3 år er det sidste år med temaet bridging. Så vi har haft 3 forskellige udlægninger af bridging. Og først så var det mellem det naturen og det byggede. Og sidste år var mellem de lette og de svære ting her i livet. Og så tænkte vi til allersidst, hvad er det aller vigtigste at bygge bro imellem? Og det er jo mennesker, så i år vil vi gerne fokusere på at bygge bro mellem mennesker. Siden 1984 har Aarhus Festuge fået en kunstner til at fortolke årets tema. Jamen, Rose er jo en fantastisk dansk kvindelig kunstner, som har lavet årets plakat, som er et meget velkendt motiv, som er lyskæder med kulørte lamper. Og det, som hun siger, det er, at det er jo kabler, der forbinder. Og det sætter lys på en festuge, og så har vi jo sådan det der med, at kunst og kultur må jo gerne være strømførende, ligesom sådan nogle kabler, så hvis vi kan få sat lidt strøm og fut i det hele, så går plakat og festuge op i en højere enhed. Omkring 300 frivillige giver en hånd med i forbindelse med Aarhus Festuge.